For det meste er der ganske fredeligt i Tranegilde landsby, men på det sidste har der været en del larm i dagtimerne. Det skyldes nedrivningen af den gamle Tranegilde gård, som har afgivet sin plads til fordel for et nyt, spændende byggeprojekt. For mange er Tranegilde og omegn et sted, hvor man går en tur for at nyde naturen og landlivet. Og spørger man Tranegildeborgerne om, hvad de mener om deres by, så vil de sige, at de bor i et af Storkøbenhavns åndehuller. Jørgen Hall er oldermand i Tranegilde og flyttede hertil fra København for 18 år siden, og han er meget aktiv i det lille lokalsamfund. Hvad er Tranegilde for dig? Tranegilde for mig, det er sådan set et, ja, rent faktisk, som vi har snakket lidt om, et åndehul tæt på København. Det har betydet for mig i hvert fald, at man føler, at man er langt ude på landet, selvom man er tæt på storbyen. Og det har jo gjort, at det er et ret attraktivt sted at bo her, føler jeg i hvert fald. Og min fornemmelse er også, at dem, der bor her, de er meget glade for at bo her. Hvad er det for mennesker, der bor her? Hvad er det for nogle typer? Ja, det er jo nok meget gør det selv folk, en del af dem. Men egentlig tror jeg, at det er lidt en blandet landhandel, hvad der bor af borgere her. Det er folk med hovedsageligt job inde i byen. Det med landbrug er jo slut. Det er mennesker, der kan lide natur, vil jeg tro, fordi vi har mange gode områder hernede med moser og andet. Og den nærhed, det ligger i, og miljøet omkring byen, er jo ret enestående set med mine øjne her rundt Københavnsområdet. Det er nok en af de væsentligste ting. Ja. Hvad siger byen til det nye byggeri? Jo, min almindelige mening er, at folk er rimelig tilfredse med, at der kommer flere huse. Byen kunne godt bære det. Men vi har haft nogle problemer omkring det. Dels var vi jo nervøse for det sidste byggeri, der skal opføres nu op på Trangildgård, hvor vi jo må erkende, at der kommer 5 boliger. Vi var i naturklagenævnet, fordi man havde lovet os 4 boliger. Og vi er jo ikke interesserede i, at det bliver for voldsomt sådan noget, og er nu blevet lovet, at det er slut. Men generelt til det byggeri, der skal opføres, ser vi meget frem til det. Vi har været med en del af planlægningen af dem, der skal opføre det, at det bliver opført i en stil, som passer rimelig i byen. Vi synes også, der har været nogle enkelte uheldige eksempler. Ikke fordi det er utroligt flotte huse, men vi synes, de måske ligger lidt forkert. Men det har jeg fornemmelse af, at man i hvert fald kommunen har fået øjnene op for det. Så det sidste, der er bygget her, det gule lige overfor, synes vi er utroligt flot. Og det nye, der bliver opført, har vi også tiltro til, efter vi har snakket med bygherren.